Ja, i dag er vi på Comwell og besøger Anna. Anna står for alle koncerterne herude på Comwell Portside ude i Nordhavnen, lige uden for København. Og i dag der skal vi lave koncerter sammen med Anna. Vi skal lave Steffen Brandt, og det har vi glædet os til. Det er gået vanvittigt stærkt med billetterne. Det gør det faktisk generelt herude. Så skal vi lige gå en runde og se på, hvad der skal foregå i dag? Lad os gøre det. Som du kan se i restauranten, så er vi ved at så småt at være klar til den store aften. Baren er klar. De laver drinksene klar til i aften. Alt spiller. Seatingplanen, den er lavet, så vi tjekker folk ind, som vi plejer. Fantastisk. Det er helt kører. Er Steffen kommet? Steffen er kommet. Ja. Han sidder lige ude bagved, får noget godt at spise. Han har fået et ekstra glas rødvin, så griner han lidt mere i aften. Så alt burde at være faktisk på trapperne efterhånden. Ja, det er godt at høre. Fedt. Lige op over Steffen Brandt, han står klar, og salen derinde, den er fyldt. Så nu går jeg lige ind og sætter gang i koncerten. Vi ses derinde. Hej, det godt? Og I har fået noget godt at spise? Jeg kunne ikke forestille mig en bedre måde at fejre tredje advent på end sådan her. Nej. Det er fuldstændig fantastisk. Aftens artist er faktisk en af mine yndlingsartister. Mine damer og herrer, tag rigtig godt imod Steffen Brandt. Tak skal I have. Tak fordi I ser os. Dybt ind i mørket et sted brænder et lys, som ikke rigtigt vil trænge ind. Anna, tak for en fantastisk aften. Det har været en kæmpe fornøjelse. Vi ses jo til Malte Ebert, hvor man ikke kan få flere billetter, men Jesper Binzer, legenden, forsangeren for DAD, det er der, vi ses. Hej, tak for i dag. Hej.